Her har vi vores bygnotrakt med tilhørende filtrerpapir, samt vandluftpumpe igennem det hele, og reagensglas fra bunden. Stativ. Reagensglas. Stativ. To koniske kolber af hver 250 ml. Glas til isbad. Et måleglas. Termometer her. Og vores varmeblad. Her i vores koniske kolbe, der har vi 10 gram salicylsyre, hvor vi hælder 15 ml etansyre anhydrid i. Og nu kommer vi 5 dråber koncentreret skovsyre ned i, som er meget. Derefter tilsætter vi forsigtigt 5 dråber koncentreret svovlsyre. Det indhold her skal vi have blandet, og så skal det 10 minutter ned i vores vandbad, som vi har her ved siden af, med varmt vand i. Ja, så er der gået 10 minutter, og vi skal have vores blanding op her. I mellemtiden kan I se, at reaktionen faktisk er gået i gang, og den allerede er krystalliseret. Så prøver vi den over i vores vandbad med is her, hvor at den lige skal nedkøles fuldstændig. Så har vi fået nedkølet vores indhold i kolben her, og så tilføjer vi 100 ml vand. Dermed så hydrolyseres overskuddet af etansyre anhydrid til etansyre, og det skal lige blive stående her i isvandet et stykke tid endnu. Vi har så nogenlunde fået opløst vores krystaller i vandet her, og det udfældede acetylsalicylsyre skal vi have frafiltreret på den her med en sugefiltrering, og vi laver en kvantitativ overførsel, det vil sige, at vi skal have overført alt fra kolben over i her. Så vi tænder lige for vandet, så filtreringen går i gang. Så opvarmer vi 30 ml etanol, og derudover så har vi gemt en spatel fuld af vores frafiltrerede stof til senere i forsøget. Så har vi fået opvarmet vores etanol, og vi hælder vores fremstillede acetylsalicylsyre ned i, og her skal det, opløses. Så har vi fået opløst vores acetylsalicylsyre i vores etanol, og dernede i, der hælder vi 80 ml vand for at gøre blandingen mere polar. Dernæst sætter vi det over i vores isbad igen, så vi kan få det udkrystalliseret. Så frafiltrerer vi acetylsalicylsyren igen. Så har vi vores oprensede produkt, som vi sætter i varmeskabet. Så skal vi teste for urenheder, i de her fire glas, der har vi 5 ml vand i, og i glas A her putter vi så noget salicylsyre i, i glas B putter vi råproduktet fra vores syntese i, og i C'eren her propper vi det oprensede produkt fra syntesen, og til sidst vores acetylsalicylsyre i D'eren. Så propper vi 10 dråber af jernklorid opløsning i hver af glasene. Hvis man kan se her, så bliver den opløsning med salicylsyre, den bliver stærk lilla.
I vores oplysning B sker der ikke rigtig noget, men vi kan lige vende tilbage til den senere. Tak for det. Der sker heller ikke lige umiddelbart noget ved glas C her. Og heller ikke nogen reaktion i glas nummer D. Det kan være svært at se på kameraet, men vores delprøve B er blevet en lille bitte smule mere lilla. Her der har vi en reaktion, der sker under forsøget, hvor vi har noget salicylsyre, som reagerer med etansyreanhydrid, og som danner noget acetylsalicylsyre og noget etansyre. Acetylsalicylsyren er etansyrens ester med salicylsyre. Og ved syntesen, der bruger vi etansyreanhydrid i stedet for etansyre, da den er mere reaktionsvillig. Og her der har vi så nogle funktionelle grupper. På salicylsyre der har vi en syregruppe og en hydroxygruppe. På acetylsalicylsyre der har vi en syregruppe og en ester. Og her der kan vi se, at vores oxygen og hydrogen de brydes. Og vores H det går ned til det her O, og dermed der brydes den her binding også, og den her den går over på O'et. Så vil vi beregne stofmængderne af salicylsyre og etansyreanhydrid. Vi ved i forvejen, at vi brugte 10 gram salicylsyre. Og de molare masser for salicylsyre og etansyreanhydrid slog vi op på nettet til at være 138,12. Gram per mol for salicylsyre og 102,1 gram per mol for etansyreanhydrid. Så kan vi beregne stofmængden for salicylsyre ved at sige massen divideret med molarmassen, som vi har stående hernede. Og så får vi 0,0724 mol. For at beregne stofmængden for etansyreanhydrid, så skal vi først finde massen af den. Og vi ved, at massen den er lige med densiteten gange med volumen. Og densiteten den har vi slået op i en databog til at være 1,08 gram per milliliter. Gange med vores volumen, som vi fra forsøget ved var 15 milliliter. Og så får vi 16,2 gram, som vi kan sætte ind i vores beregningsskema heroppe. Så kan vi ved at gøre ligesom før, ved at sige massen dividerer med den molare masse, få stofmængden for etansyreanhydrid. Og den får vi til 0,159 mol. Da vi kan se, at stofmængden for salicylsyre er den mindste her, så ved vi, at den er den begrænsende faktor, og vi ved, at vi har et overskud af etansyreanhydrid. Derefter så kan vi beregne det teoretiske udbytte af acetylsalicylsyren, og vi ved, at forholdet er 1 til 1, og den begrænsende faktor var 0,0724, så bliver stofmængden for acetylsalicylsyre det samme. Og vi har igen slået den molare masse op på nettet til at være 180,16
gram per mol. Så for at finde vores teoretiske udbytte af acetylsalicylsyre, så kan vi sige stofmængden gange med den molare masse, og så får vi 13,04 gram. I det systemet en ligevægt benyttes Le Chatelier's princip. Indgrebet består i at tilsætte mere etansyre anhydrid, hvilket vil skubbe systemet mod højre for at omdanne etansyre anhydrid. Omdannelsen af etansyre anhydrid vil samtidig forbruge salicylsyre, og man vil få omdannet mere af det dyre salicylsyre end uden indgrebet. Vi ved fra før, at vores teoretiske masse, den målte vi til 13,04 gram, så derfor så kan vi finde vores reelle masse ved at finde ud af, hvad vores petriskål og vores målte stof var, og det fandt vi til 56,106 gram. Så derefter så målte vi vores petriskål til 48,677 gram. Så nu der kan vi minus de to tal fra hinanden. 56,06 gram minus 48,677, og det giver vores reelle masse til 7,2429 gram. Så nu der kan vi sætte ind i vores formler. Fordi vi har vores målte masse, og vi har vores teoretiske masse, og derfor så kan vi finde vores udbytte i procent. Så vi sætter ind her. Og det giver så 56,963. Og det er altså vores maksimale acetylsalicylsyres udbytte. Og udbyttesprocentens størrelse, den kan have noget at gøre med, at vi har tabt noget stof undervejs. Blandt andet har vi lavet sugefiltrering, og så udtog vi også en spatelfuld til delprøve B. Råproduktet fra syntesen blev meget svagt lilla efter tilsættelse af jern-3-klorid og indeholdte altså meget lidt af fenoltypen. Det oprensede produkt fra syntesen forblev ufarvet og indeholdt næsten intet af fenoltypen. Da farven skyldes en reaktion mellem salicylsyre og jern-3-klorid, måtte farvet produkt skyldes stadig tilværelse af salicylsyre.